Og det der sker her, det er, at vi er ved at sætte Robin i gang. Fra Lasses gamle Toyota Corolla. Vi ser Robin her. Se, jeg kan følge med her. Up. Det er lige hvilepligt. Øj, pas på, pas på. Stop, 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 stop. Så kører vi. Ja, det ender galt. Hvad så, Robin? Hvordan har du det? Vil du give en kommentar? Jeg har sådan adrenalin i pumper, sådan rimelig meget lige nu. Havde du mange nerver på? Ja, det var faktisk ret hårdt. Hvor mange nerver havde du på? Hvor skal det fra 1 til 10? Ja. Minus 1. Minus 1? Ja. Det var ikke ret mange nerver, du havde på. Nej, men det er jo 1, der er højst. Nå, okay. Så kan jeg bare se. Er du klar? Det er Lis. Det er Elliot og Lis. Skal vi lige tage og filme Lis? Der havde vi Lis. Så er vi tilbage på Robin igen. Og Robin han er klar til anden kørsel. Nej, vi gør det ikke den her vej på med. Jo, sgu da. Skal vi lige høre, hvad har I kameraholdet at sige? Ikke en skide. Ikke noget som helst. Der er ingen kommentar. Skal jeg holde den der lidt her? Kom! No way, Jose. Ja. Okay, vi kører igen. Ui, jeg skal lige lidt fremad, vent. Og der har vi lige Imer. Så kommer de, så kører vi. Hvad så, Robin? Nej! Hvad? Fuck, hvor syret, mand. For helvede! Lad os brænde den, du. Lad os sådan, hvorfor det? Det er bare sådan nogle børn, så. Ja. Det er bare sådan nogle børn, så. Det gør jeg ikke, det gør jeg ikke. Så er det sådan, det, Robin. Jeg skulle bare have bremset i stedet for. I stedet for. I stedet for, hvad? Så skal jeg bare smide den her snor der. Ja. Ja. Nej, du kunne filme. Ja, vi har god film her. Det ser sindssygt ud, hva'? Ja, det er ret fedt ud. Fuck, det er. Skal vi lige have køre en Lasse Kringel i fokus. Og vi har Kim. Der er ved at lave tricks. Jeg bliver på... Oh! Skal jeg blive på rampen, eller skal I tak for i dag? Det tager jeg han da ikke. Vi er ikke færdige endnu. Vi flyver stadigvæk. Jo, vi skal også ud op med det der. Forbinding, plaster. Til hvad? Kulbart tøj. Nej. Nå, så er det lige mig. Ja. Jeg sørger for at hoppe sig lidt imens. Ja, det så rigtig godt ud. Og jeg stod lige der, hvor der hoppede. Men så råbte jeg. Nej, jeg bliver jo stadigvæk. Ja, lad os se. Nu er det ved at være tørt der.